det, som karakteriserer mange af mine projekter, jeg har lavet gennem min studietid, har været en kobling af digitalt og fysisk, hvor man ligesom har brugt nogle teknologier til at koble et produkt med noget, der foregår digitalt, f.eks. på en skærm eller på en server eller i en anden form for digital output. Det, som jeg synes, design kan, som andre brancher ikke kan, er at anskue problemer og løsninger med mange, mange forskellige vinkler, med mange, mange forskellige løsninger. Det er ikke sådan, at man som designer ser på et problem, og så siger man, du skal have et nyt møbel, eller det skal du altid have, men man ser ligesom på problemet, og så finder man ud af, hvad kunne løsningen være på det her. Og vi har en meget åben tilgang, og en meget sådan, ærlig tilgang, tror jeg, til at løse problemerne. Og jeg tror, jeg har et godt øje for at se de forskellige helheder, for ligesom at koble det visuelle udtryk med den tekniske implementering, brugeroplevelsen, researchen, der ligesom danner grundlag for hele ideen eller konceptet. Så jeg måske ikke nødvendigvis er den allerbedste til at få det til at se ud, som det skal i sidste ende, men kan forstå alle sprogene hele vejen rundt, og derfor lave nogle løsninger, som er gode. Eller lave nogle løsninger, som er som giver mening på tværs af hele rækken, som jeg kan sige det sådan. Jeg tror, min største drøm som designer er at få lov at bevare en form for kreativ frihed i de projekter, man laver. Og blive ved at synes, det er sjovt. Og blive ved at udvikle sig, så man ikke bare hænger fast i at lave. Nu har jeg lavet det her i 2 år, så skal jeg lave det resten af mit liv. Men få lov ligesom at komme videre og komme og brede sig ud på nogle forskellige discipliner. Også fordi design er blevet så stort et begreb, så man kan gå i så mange forskellige retninger, så det vil være fedt at få lov at opleve så mange som muligt, og få lov at arbejde på så mange forskellige projekter som muligt. Og så selvfølgelig få lov at arbejde på nogle projekter, som giver mening for folk og for verden, så det ikke kun bliver for eksempel reklame eller sådan nogle lavpraktiske ting, men også få lov at arbejde på nogle ting, som har måske en større mening. Det ville være super fedt at komme til det, men jeg er også godt klar over, at det ikke er noget, at man sætter sig ned og gør. Det er noget, der kommer til at ske over en årrække, og som klart bliver defineret af de projekter, man begynder at lave nu. Begynder jo forhåbentlig at have en indflydelse på de ting, der kommer til at ske senere.